Velkommen til Odense Min By, til en udgave, hvor vi skal ud i nogle af de mange hjørner af det odenseanske kulturliv, hvor man både finder ordkunst og billedkunst. Men vi starter i vores egen lille verden, hvor Åsum Beboerforening snart viser en lille dokumentarfilm, som vi har samlet sammen til gennem flere år. Den handler om fællesskaber i en lille landsby, og som en slags teaser viser vi et uddrag fra en markedsdag i 2021. Vi er med til den årlige markedsdag i den lille landsby Åsum, i udkanten af det nordøstlige Odense. Det giver et godt sammenhold, og folk kommer ud af hulerne og så videre, og man møder hinanden, og man får spist nogle grillpølser og drukket noget fadøl og så videre, og møder hinanden på en anden måde, end man gør til daglig. Det er sådan set det vigtigste af det. Fortæller Poul Poulsen, der er en af mange aktive i den lokale beboerforening. Har du ikke drømt om sådan en nemt hylde? Jeg har faktisk en stående, og den er bare meget større end den der, Alex. Der nu igennem 3 årtier har bestræbt sig på at skabe en slags gammeldags landsbyfællesskab, hvor man ellers kunne være sig selv nok, som i så mange andre forsteder. Vi har gjort det i 10 år, tror jeg, bortset fra sidste år, hvor der var corona. Så har vi faktisk holdt markedsdagen hernede på Rytterskolen, hvor folk kommer med deres boder af tøj, som børnene er vokset ud af og rytter op i pulterkammer og så videre. Og så i år har vi udvidet det med lidt andet, fordi vi synes, nu skulle der ske noget, så vi har åbnet i smeden. Der er nogle aktiviteter derovre, og der er adgang til kirketårnet, så man kan nyde udsigten, og pumpehuset, der er brandpumpen blevet renoveret, så man kan komme over og se det. Og så er det planen, at vi skal spise helt stik pattegris i aften. I Åsum samles man som mange andre steder, når det er Sankt Hans eller Fastelavn. Der var nogle super. Ja, så tager vi det op. Men der er også en fælles årlig indsamling af det skrald, der stadig bliver smidt i naturen. Beboerforeningen har også sin helt egen lokale havn med udlejning af kanoer til sejlads på Odense Å. Der er selvfølgelig en årlig Åsum Open i Betang og et særdeles velordnet bogbyttebibliotek og et lokalhistorisk arkiv, der har styr på historien. I 1817, der havde man ikke nogen smed. Sådan at markedsdagen også kunne byde på en beretning om den gamle smedje. Det er nu, I skal ud og lege. Der i dag er blevet renoveret, så den kan bruges til udstillinger eller, som her på markedsdagen, en workshop i akvarelmaling. Vi har en tradition for, at det er altid den sidste lørdag i september, og det er den tid, hvor æblerne begynder at modnes. Og lige om lidt, så tror jeg, folk begynder at presse æblerne. Vi har en æblemostpresse stående lige derovre, så der laver man selv sit æblesaft, og det skal jo være her, når æblerne er modne og falder ned, som de gør lige her. Det er måden, vi ser hinanden på, og det er også det er måden, vi viser, at vi hører til, simpelthen. Ikke? Altså, man er en dårlig Åsumboer, hvis man ikke ligesom viser sig ved de her arrangementer. Ikke? Jeg vil ikke sige, at der er pligt, men det er en god ting sådan lige at køre fronten af, fordi så viser man, at vi bor her, og jeg hører til her, eller jeg vil gerne være en del af det fællesskab, der er her. Er du til Classic eller Pilsner? Jeg synes, det er Classic. Det er også Pilsner. La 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 la. For os tror jeg, det handlede om at komme ud af byen, men stadigvæk have byen tæt på. Og her der har man landsbystemningen og markerne lige inden for et par hundrede meters afstand. Så det er følelsen af at bo i en landsby, selvom man er rigtig tæt på byen. Skål! Jamen, Åsum betyder fællesskab, synes jeg. Åsum betyder et, et,
et lille, lidt lukket samfund, som egentlig passer mig godt. Det at kende hinanden, eller kende naboerne, kende hinanden, passe på hinanden, tage sig af hinanden. Som nævnt, så har en aktiv beboerforening nu i mange år tilstræbt at holde liv i fællesskabet i landsbyen Åsum, hvor markedsdagen den sidste lørdag i september var godt besøgt i det milde sensommervejr. Ja, man kan sige, at i år der er vi blevet overvældet af succes, fordi vi havde købt 200 pølser, og det plejer vi at spise, men altså, vi har lige haft bud efter 100 mere, fordi vi var nødt til at supplere op. Der var udsolgt lige pludselig, så det er en stor succes lige nu. Grunden til, at vi har valgt at vise denne reportage fra en markedsdag i Åsum, er, at beboerforeningen den 6. februar kl. 19 viser en lokal produceret film om fællesskaber i den lille landsby. Og så skal det handle om noget ganske andet. Vi skal møde en af de mange succeshistorier i det odenseanske kulturliv. Det er vild dag og syv morgen, og det vilkårligt ud i ødemarken og drukne soven i dans. Så jeg flytter mine fødder, tramper på tilværelsen til en bløder. Nu brænder vi blyfri benzin af på en skyfri himmel. Nu kigger vi bagud i et blændfri bakspejl og ser fremad gennem overgangsfri briller. Nu ser vi frem mod føreløse biler og benfri transport, hvor vi kan sidde frisat og æde stinkfri druer eller afgiftsfri nødder fra plastfri emballage. Der er frit valg, ikke det frit land. Jeg laver lister med dårlige ting ved byer under Odense. Står der ingenting. Og så alligevel. Hvordan har I egentlig tænkt jer, at man snart skal kunne komme rundt i midtbyen? Jeg laver lister med ting, som jeg gerne vil opleve til et poetry slam. Crowdsurfing. Moshpit. Og Wall of Death. Nu var der kun en mor og en far, der smækkede med dørene og vækkede børnene. Og mor råbte, og far råbte, og til sidst begyndte jeg også at råbe. Så blev hun skæld for helvede. Fyld for fan. Så har vi balladen. Det er den tid på året, hvor poesi og syngende vokaler kolliderer i eksplosive odenseanske ordskælvs eftervind, hvor Munke Mose eroderer i linjer, der broderer det i den fynske muld, som forenkler siger læger. Oh yeah, det er lige nu, at dansk brunsviger lyrik kulminerer. Vi er med til de fynske og danske mesterskaber i Poetry Slam i Odense, januar 2020. Man må heller ikke være klædt ud. Arrangørerne af foreningen PS Fyn, der har gjort sit til at udbrede denne særlige udgave af ordets kunst i Odense og på Fyn siden en gang i nullerne. Jamen, jeg kom i gang helt tilbage i 2000, hvor jeg så det første poteslam. Jeg tror, det var måske nummer 3 eller 4 poteslam, der overhovedet var i Danmark på en café. Og så gik det bare op for mig, at jeg havde en masse rytmiske fortællinger ind i hovedet. Og så var det bare sådan et match, en til en, at jeg skulle i gang med at optræde der. Og jeg tror, det var noget, jeg havde fra Dan Tyrell, da jeg så ham i gymnasiet, han var ude at optræde. Så skabte nogle rytmiske historier i mit hoved. Så gik jeg i gang med det. Velkommen til Max Mesterskabet i Flowmates, Romance og Bromance. Velkommen til Kraftanstrengelses Mesterskabet i Performance, hvor alle på scenen på én gang er nøgne og fuldt påklædt i ordglitter og glæden. Hold fast, mens jeg lige mansplænger lidt omkring det her poetry slam. Om nogle år, så bliver ord rasende populære. Bare vent og se. Vi begynder at gøre alting på kryds og tværs og konkurrere i ordspil. Lykkehjulet vil komme igen. Og vi vil aldrig behandle ordene med den fornødne respekt og stave dem korrekt, når vi sender en sms, ikke mindst, når vi opdaterer vores status på Facebook. Det er jo en genre, der er helt for sig selv, hvor mennesker kommer og har noget meget personligt på hjertet, som kan være skrevet på vej herhen. Det kan være skrevet i går, det kan være skrevet for en uge siden, de kan have øvet sig på det meget længe. Så det er en utrolig umiddelbar kunstart, som ikke ligner noget andet, synes jeg. Jeg er stadig forelsket i dig, og jeg spørger dig, hvorfor er du egentlig forelsket i mig?
Du siger, det er svært at svare på. Hvilket jeg egentlig ikke helt kan forstå, når jeg selv har så mange grunde til, at jeg er forelsket i dig, så jeg komplimenterer dig og siger, at du fascinerer mig, interesserer mig. Jeg siger, at jeg beundrer dig, fordi du er så klog og spændende, så impulsiv, ukontrolleret, kreativ, passioneret. Du siger, at du synes, at jeg er pæn og lugter godt. Så har svinene fået det dårligt. Så halekuperer vi hele flokken. Så får de lidt mere medicin. Så bliver de resistente. Og barnebarnet staldbesøg slår farmor ihjel. Så holder vi lidt igen med den stegte flæskdug. Så tager vi sgu i stedet en stor rød bøf. Så kan vi lidt igen. Ikke? Så kan vi lige tage en tur mere rundt i systemet. Når du er 17, og han er 38, er det hele så meningsløst og uskyldigt. Poetry Slam, der vandt frem i Danmark i slutningen af 90'erne, bliver populært kaldt for litteraturens kampsport. Et fænomen, der opstod i USA i midten af 80'erne, hvor nogen fik den idé at kombinere digtoplæsning med elementer fra sportens verden. Jamen det er jo noget, der startede i USA for mange år siden. 25-27 år siden eller sådan noget, og prøve ligesom at få en mere publikumsinvolverende digteroplæsningsform. Altså ham, der startede det, han kunne godt lide digteroplæsninger, men hans venner kunne godt lide sport. Så han prøvede at blande det sammen, for simpelthen at få sine venner med til digteroplæsning. Og så konkurrenceelementet går jo på, at dommerne er publikum. Så på den måde så er det mere involverende for publikum, end at de bare skal sidde og klappe, når digtet er slut. De skal også tage stilling til, hvor godt de synes, det var. Og det giver så et ekstra element til hele Poetry Slam-scenen. Den anden regel er, at man ikke må bruge nogen rekvisitter. Man må ikke komme i noget kostyme, og man må ikke have instrumenter med. Men jeg er ikke en Barbie-dukke pakket ind i Vita fra Homo sapiens. Jeg er den menneskebarn. Og fordi Poetry Slam har inddraget elementer fra sportens verden, så er der også en række særlige regler for fremførelsen af teksten. Blandt andet er, at slam kun må vare 3 minutter og 10 sekunder. Vi siger 7,3. 7,3. 8,4. 8,4. Og nok så vigtigt, at publikum involveres i at give point til hver en deltager. Først og fremmest betyder tiden noget for kvaliteten. Fordi det er ligesom på Twitter, når man må kun skrive 160 tegn, og når man kun har 3 minutter og 10 sekunder til at lave et slam, så skærer man ind til benet. Så kan man øve det derhjemme, og det varede 4 minutter, så er jeg nødt til at skære ind til benet. Hvad er det vigtigt? Hvad er det, altså, kill your darlings, som Kim sagde til mig for nogle år siden, da jeg begyndte. Så det betyder noget. Og så også det konkurrenceelementet. Så tænker man, okay, hvordan kunne det her blive lidt bedre? Man presser citronen, og man vil gerne have det bedste slam, den bedste respons. For vi skal have demo, og demo er demo. For Islamistat, kalifat, smert, status, smaring og jihad, de skal have demo. Al-Qaida, Hezbollah, Boko Haram, de skal have demo. Og Kim Jong-un, han skal have demo. De skal alle sammen have demo. Hvis man som publikum til et Poetry Slam arrangement forventer et særligt udgangspunkt for det indhold, der kommer, så bør man åbne sig og være indstillet på lidt af hvert. Nogle gange knipper jeg bare, for at få gang i festen. Knipper for at se, om jeg består testen. Knipper, fordi jeg ikke kan holde kæft. Og nu står vi her i bar, røver bare, tager det med rigtig akkurat at sige fra. Så jeg knipper, fordi jeg ikke kan sige fra. Knipper, fordi jeg føler et ansvar. Fordi at du ikke forstod min hentydning. Eller mit kropssprog. Eller mit nej. Lige fra det meget personlige. Hvis mit liv var et toilet, så ville det være ikke helt uden kummer. Hvis mit liv var en top 10, ville der kun være 8 numre. Hvis mit liv var et insekt, ville det være en veps. Hvis mit liv var en popstjerne, ville det være Poul Krebs. Og hvis mit liv var en popsang, ville det være den værste, for sådan nogen som os har jo brug for en kæreste. Noget, der gerne vil være underfundigt og morsomt. Nu begynder vi måske så småt at drømme om et pengeløst samfund, eller noget pløjefrit landbrug med fritgående køer og tøjløsløse heste, et fritlagte spær og knastfrit bindingsværk, om tårnefri rose og et frostfrit liv. Nu drømmer vi om at blive stressfri og angstfri, og slippe for altid at skulle være pletfri og fejlfri, men i stedet kunne være fordomsfri, sovløse og frigjort, og i så fald ville vi sådan set bare mangle igen at være giftfri og gældfri. Og måske den her gang også lidt mere gæstfri, måske endda så frygtløs,
at vi ville turde lukke andre ind og slippe hinanden løs og sætte os selv fri. Og så noget, der er samfundsengageret tæt på politisk kommenterende. Man kan ikke vide det, før man sidder der, eller står på scenen, og publikum sidder der, og dommerne er valgt. Man ved ikke, hvem der bliver dommer jo, så man ved ikke, hvad de går efter. Om de går efter det alvorlige, eller de går efter det humoristiske, eller en blanding, eller hvad det nu kan være. Så man, altså, den spænding er der altid. Man ved ikke, hvordan det bliver taget imod. For mig i hvert fald, så er et slam med, hvad kan man sige, med en stærk performance, men måske ikke så godt indhold, tror jeg står stærkere end et slam, der er kedeligt fremført, men har et stærkt indhold. Altså, tror jeg. Men altså, vi kan også se, at der er også digter i aften, der er super stærke indholdet, og som ikke gør det store af sig, men som stadig får masser af medvind, ikke? Fordi folk bare er med. Og der må man sige, der er det jo også, hvor dygtige er de så sprogligt. Og det er jo klart, at de er, så er de jo dygtige, ikke? Altså, hvis de sådan kan undvære kropsligheden og stadig få rigtig gode pointe. Men jeg er da taknemmelig for det, jeg har. En større samling af konsolspil og falsk håb. Et par udmærkede støvler og had. Og som det står skrevet med sort blik på hvid chokolade, så skal man fordrive smerten ved at have verden. Jeg tjekker. Jeg adlyder, men jeg er altid bange for hver dag, tror han med, at der kan gå noget galt, og der kan ske noget katastrofalt, hvis jeg ikke hører efter. Så alle de ting, jeg gør, gør jeg kun fordi, jeg ikke tør, ikke tager det værd, ikke så risikerer, at noget forfærdeligt skulle ske. Mine damer og herrer, der må præsentere jer for ham. Hans navn er OCD. Ej, det er der, kan ikke stille jer sådan, fordi nu har jeg sat lys på publikum. Så kan I lige stille jer der også. Som nævnt, så har foreningen PS Fyn arrangeret Poetry Slam i Odense og Fyn siden en gang i nullerne. For tredje gang, Danmarksmesteren hedder Lasse Nyholm. Og de senere år har de fået etableret en tæt på fast scene hos Momentum i Teaterhuset Odense, hvor der er jævnlige arrangementer, når der ellers ikke er dømt coronarestriktioner. Jeg mødte en praktikant, der har været på mit arbejde, som sagde, at det her det er fandme udebane for mig. Han var her i aften. Det der med poesi, det gider han fandme ikke, vel? Men han tænkte, han kendte mig, så nu skal han prøve det, og han synes, det var fantastisk. Jeg ved ikke, om han kan bruge som argument, men det der med, fordi ens tanker om poesi, det kan godt være, at man ikke har haft de vilde oplevelser med det, eller tænker, åh nej, det var det der i folkeskolen. Men at se det på den her måde, og måske også selv få en rolle som dommer, altså det er bare en ny oplevelse i forhold til det sproglige, synes jeg. Og så skulle godt være, at der står på for fossilfri energi og sprøjtfri landbrug, pesticidfri postvand og en idiot og kommissionfri folkestyre på indsatsen i år, men det har kraftigt og vælt mig, der er langt udsigt, der skulle indsats i god fri farvel og glæd i jul. Næste gang, du kan opleve Poetry Slam i rigtig levende live, er lørdag den 4. februar kl. 19.30 hos Teater Momentum i Odense. Annonce slut. Nogle kan godt lide ord, andre er mere til billeder. Vi har besøgt Galleri Galschiot, der jævnligt har besøg af meksikanske billedkunstnere. This is the dreams of flight. Sometimes I cannot sleep because all the thoughts that follows me, you know. A lot of people have these dreams sometimes when they sleep, but also when they are awake trying to succeed in their lives. Drømmeflyvning, Huelos Enriquez, er titlen på en aktuel udstilling af den meksikanske maler Ray Morales, der i foråret 2022 har arbejdet på Galleri Galschiot i Odense. Some people dreams like they are rich, the abundance, you know, having a lot of things. But I dream as a succeed to flight, in a way, as a human, of course, and related to the dreams that we have when we are kind of innocent persons in the beginning of our lives. I paint it because that's a kind of dream that it has been following me for many times. It feeling like I am flying sometimes, and as you can see, when one of the paintings, there is kind of wolves trying to catch me.
I make a painting about these dreams, and it's a kind of a story that you can read easily from the painting. Billederne her er fra finansieringen af udstillingen i galleriet på Jens Galschiøts værksted. Og Ray Morales er kommet i flere omgange siden starten af nullerne. Klippet her er fra 2015, hvor Ray arbejder på en række malerier med motiver af mennesker, der lever deres liv på gaden. Images from the street and from the life from my own life and also from people I see, and it's just that is my art. Fortalte Ray, der selv er vokset op i en fattig familie, hvor børnene i en tidlig alder skulle arbejde på gaden. We were walking in the street always, since I was 8 or 7 years old. We were working as selling chew gums sometimes, cleaning cars, making, how to say, fire with our mouth. You know, have you seen that? Yes. Kind of things in the street, and what else? Sometimes in the market, making these heavy things, boxes, heavy or whatever, and yeah, to make money. But it wasn't any good job. It was a hard job in the street for children. Aquí estoy detrás de mi nariz. Bohemio renegado, sin destino. Disidente como un equívoco, un error. Un loco, un transgresor, un mal parido. Men Ray var heldig, da han og andre gadebørn på et tidspunkt kom i kontakt med en socialt engageret talertrup, der via en lille dansk solidaritetsorganisation, Tinku, inviterede gruppen på turné i Danmark. Klippet her fra en optræden til et verdensmarked i Vollsmose år 2000. Most of the people in the world, we have hard life, hard time, all the time. It's up and down. If I could use my art for something, and I have already feel like I can do it without problems. So now for me it's like a bit like releasing myself to tell those stories, but also I want to make some other more paintings that makes me more kind of enjoyable life, no? Ray's malerier er som meget anden sydamerikansk kunst præget af en særligt fabulerende fortælletradition. Men hvor mange billedkunstnere er gode til eller lægger vægt på at knytte mange ord til deres kunst, så sparer Ray gerne på ordene. As I told you, to get this level of being artist, for me is more important to make the paintings that I don't have to explain what it says, what it tells, you know? So that's the reason I feel like satisfied with the kind of level of paintings or stories I telling. So I don't need to explain that much. People can come and take a look and maybe share some words with me, and then we can just find a way maybe to, if I am here, I can just,
I can just help them or tell them how to or what it is about, no? But it's many ways of read a painting, like reading a story, no? You can read it one time and then all the time, and then you can have a different story, so. Ray Morales' udstilling Drømmeflyvning kan ses i Galleri Galschiøt, Næsby i Odense, til og med tirsdag den 28. juni. Vi har lidt tid til overs og kan lige nå en af redaktørens yndlingspausefisk. Under 2. verdenskrig flygtede min oldemor fra Polen. Gennem Tyskland, gennem bomber, gennem skud, i mørke, i frygt, i søgen efter læ, efter tryghed, efter et sted at høre til. Hun med min lille bitte morfar i hånden. De vandrede ind over grænsen, ind i Frøslevlejren, ind i Danmark, ind i deres nye, der blev min mors mit hjem. Dengang var vejene også fyldte. Dengang smertede fødderne også af sten. Dengang vippede bådene også. Dengang var forfølgelse heller ikke en illusion. Og dengang sad børnene også i lejre og græd. Nu, hvor fred er indskrevet i min grundlov, stemplet i mit pas og tatoveret på min hud, anes sult og flugt og krig kun som et minde. En familiekrønike, søbet ind i rød grød med fløde, en musselmalet porcelænsgravsten med sølvske. Men i dag, på vores skærme, på vores motorveje, i vores baghaver og på vores gymnasier vandrer de nu. Frem mod frihed, stilhed, kærlighed og mulighed for at handle ind i Netto i fred. Her, hvor den højt hævede fane smælder som piske. Her, hvor der står velkommen på dørmåtterne, men hvor døren den er låst. I trafikken, i fodgængerfeltet, i et land. Her, hvor det er så nemt at se sig for og passe på, men hvor det er så svært at se sig selv passe på andre. Hvor det er så nemt at respektere rød, gul, grøn, men så svært at respektere beige, brun og sort. Hvor det er så nemt at kæmpe for retten til ytringsfriheden, men så svært at kæmpe for retten til friheden. Friheden til bare at eksistere, til at gå, til at stå og til at nå hjem. Her under min fod, her er min rod, herfra min verden går. Den vandrer gennem tiden, den blomstrer i mit blod. Og her vandrer vi stadig med jer, med håb, med grænseløshed, med lille bitte morfar i hånden. For æblet falder ikke langt fra stammen, og jeg er ikke pære dansk. Jeg er pære menneske, fuldstændig ligesom dig. Tak for ordet. Det var så, hvad vi har valgt at vise i denne udgave Odense Min By, men vi kan ses igen og igen her på kanalen, så på gensyn. Og husk, kys mangfoldigheden.